want to be me, who I really am, not who you want me to be. I love who I am. Yes, I'm different and that's what I want you to see. I'm not like other girls. I don't like tight jeans. I don't wear tight shirts. I don't like wearing heels. I don't like how it feels. I don't wear tight skirts. I am... Better. Jeg sagde jo, vi skulle have taget dykkerbriller med. Er det koldt? Nej. Tang! Åh, det er koldt. Hvad fuck, jeg har ikke... Jeg ser ved. Ej, jeg er sulten lige nu. Jamen, du kunne have taget mere mad, da vi var lige på sammen. Jeg vil lige tjekke op, hvis vi skal købe en træskot. Hvad synes du? Og min... Skal du så ikke lige hurtigt filme mig også? Undersøg. Så nu skal vi jo på stranden. Vi er på stranden. Ja, men vi skal ud og bade. Yay! Hvad så? Fuck, mit liv, det er koldt! Det er så fucking koldt! Ja, jeg har sådan en spørgsmål derpå. Fuck, jeg skulle have taget mine bukser af. Jeg skulle bare have taget shorts på. Jeg holder ikke balancen så godt. Nej! Så sæt dig ned! Mit liv! Oh my god. Jeg filmede dig løbe ud. Hvordan går det, Clara? Jeg synes ikke, det er en god idé at bade. Jeg synes ikke, det er en god idé at bade. Jeg synes ikke, det er en god idé at bade. Jeg skal også. Jeg vil op. Går du op? Jeg vil op. Nej, jeg går lige hurtigt op med min telefon. Ej, der er andre! Der er små drenge. Så skal vi have det. Hun sprøjtede vand på mig, så jeg har vådt hår. Yeah. Og nu skal vi have noget at spise. Vi er så søde. Det til YouTube. Ja. Så laver jeg sådan. Og jeg har så selvfølgelig slukket min telefon. Det er bare det dumme, det er at gøre. Gider du godt at stoppe? Vi venter på vores mad. Den her skal bip, når vi skal hente. Når vi skal hente. Jeg har bestilt en kæmpe franskhøjstok. Sig det igen. Hun har bestilt en kæmpe franskhøjstok. Og hun har bestilt på fredag. Ja, okay. What the fuck. Vi havde selv sådan noget med 200 kroner. Ja. Nu har jeg kun 200 kroner tilbage. Hvad? Du har kun noget med 200 kroner tilbage. Jeg har brugt 30, så jeg har noget med 100 tilbage. Brugte du mønter eller kort? Kort. Jeg har 220,5. Jeg har 100 eller andet. Så ja, så gør vi noget. Hvem kommer hen og mad? Ja, det gør jeg. Der behøver kun at være en, for det er kun folk, der danser til mig. Jeg gør bare hen og mad. Det er bare sådan. Der er ikke det. Vi er ikke kun de eneste idioter, der vælger at bade. Nej, der er sådan. Så don't blame us. Vi filmer bare. Så ja. Vi er på stranden. Vi er på stranden. Clara sidder bare på sin fucking telefon. Det bliver det sgu.
Ja, okay. I don't care. Vi venter på vores mad, ikke? Ikke? Hallo? Hallo, kig på mig. Vi venter på vores mad, ikke? Jo. Og vi venter på den her biber. Status er, at nu at vi har købt en is, og vi skal ikke bade mere, vel? Clara har det koldt, det har jeg ikke, fordi jeg sidder med en jakke. Så vi har ikke fået filmet så meget, men jeg lægger nogle TikToks ud. Jeg klipper nogle TikToks sammen med den her YouTube-video. Så får I se, at vi bader en lille bitte smule. Så ja, hej! Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not right.